Der eksisterer en stor og usynlig strøm af energi, som du kan sammenligne med en flod, bortset fra at den ene side bevæger sig i en retning og bærer alle, der hopper i den side af floden, fremad mod velstand og lykke. Og den anden side bevæger sig i den modsatte retning og bringer alle, der er faldet i her og ikke i stand til at slippe derfra på egen hånd ned imod elendighed og fattigdom. Hver eneste person, som har skabt sig en rigdom, har anerkendt eksistensen af den her usynlige strøm af energi. Det består af ens tankeproces. De positive følelser skaber den side, der fører mod velstand. De negative følelser skaber siden, der fører mod fattigdom. Hvis du i den ene side af strømmen, som fører til fattigdom, kan dette tjene dig som en åre, som kan fremdrive dig over i den anden side af floden. Det kan kun tjene dig gennem anvendelse og brug. Blot læse og dømme, om det på en eller anden måde, vil på ingen måde gavne dig. Du bliver nødt til at handle på det. Når rigdom træder i stedet for fattigdom, er forandringen sædvanligvis skabt gennem veludviklede og omhyggeligt udførte planer. Fattigdom kræver ingen plan. Den har ikke behov for hjælp, fordi den er hensynsløs og ubarmhjertig. Rigdom er generet og frygtsom. Den er nødt til at blive tiltrukket. Først ignorerer de dig. Så griner de af dig. Så bekæmper de dig. Så vinder du.